Bruder ist die, ihr lecker Liebhaber. Ja. Det gør vi nemlig. Hej. Er det advokaten? Ja. Michael Helge Hansen. Her var der fest i går, hva? Lidt unga bunga på la chunga. Okay, det er varmen. Ja, det er pragtfuldt ellers, ikke? Jo, jo. Værsgo, tag plads. Tak. Jeg har taget mig den, for jeg havde bestilt lidt frokost til os. Rosé og østers. Vær så artig. Nej, tak. Jeg drikker ikke vin. Du får ikke bedre østers i hele Frankrig. Skal vi hilse på hinanden? Og velkommen i det sydfranske. Som du vil sikkert ved, så er vi jo i gang med en skilsmisse, min kone og jeg. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at det ikke er noget, jeg har ønsket. Men der er tilsyneladende ikke noget at gøre. Så jeg har fået et par ejendomsmæglere til at kigge på vores villa, og de har vurderet den til godt 20 millioner. Så det vil sige, at min kone skal have 10 millioner. Ja. Det er advokaten, der er kommet. Marianne? Michael Helge Hansen. Så er der et skaldyr. Der er østers, havsnegle, krabbeklør, dejlige store rejer. Help yourself, som vi siger i Frankrig. Vi har lidt papirarbejde foran os. Ja. Der er tre dokumenter, der skal underskrives. Er begge to nede i højre hjørne, tak. Nå, Michael Helge, hygger du dig hernede? Min underskrift får I så snart mit firmas bank har konfirmeret aftalen, at du har overført penge til din ekskrones konto. Undskyld, lige stop lige et øjeblik. Det her møde er sat i stand for, at vi kan få alt ud af verden én gang for alle. Det er procedure. Det er rent og skær procedure det hele. Der går et par dage. Et par dage, så har vi så alting klaret. Nu skal jeg fortælle dig en ting. Jeg har overført 10 millioner til min kones konto. Du kender det franske banksystem. Jo, der kan nemt gå 2-3 uger, før pengene er på min kones konto. Og indtil da er jeg nødt til at have en garanti for jer. Slap nu af. Nej, jeg vil ikke slappe af. Grunden til, at vi sidder her, det er, at du har fået en fiks idé om, at du vil skilles. Og så skal vi sidde her og spille vores tid med små procedureproblemer, fordi de har sendt en advokatlærling. Du har ikke mandat til noget som helst, for du ønsker vel ikke, at vi bringer Winter Schmidt ind i billedet. Det koster kun en lille opringning. Jeg ved, at han kan løse det her problem på stedet. På ingen måde. Derfor har jeg taget en beslutning. Jeg valgte at fravige mine principper. Jeg vælger nu at sætte en underskrift. Det betyder, at I inden for en time, en god time, kan regne med, at pengene går ind på din ekskones konto. Jeg bliver desværre nødt til at takke pænt nej til skaldyr. Tak. God skik og orden. Ja, tak for det. Jeg har ekstremt travlt, så jeg er videre i teksten. Tak. Ja, vel. Okay. Tak for det. Ja. Tak.